Automatiseret ordrepluk har hidtil været en vanskelig disciplin, både fordi det omhandler noget meget avanceret vision, og også omhandler griberteknologier, som det har været vanskeligt at udvikle til så mange forskellige typer varer, man måtte have i et højlager. Altså det her med, at både 3D-kamerateknologien og griberteknologien er kommet så langt fremad, betyder, at vi kan begynde at se de her automatiske løsninger komme frem. Samtidig så er hele ordrepluk eller e-commerce jo i stærk fremdrift, så der er jo stort vækstpotentiale. Kameraer i automatiseret ordrepluk spiller jo en afgørende rolle. Inden for de seneste par år er der sket en markant ændring i forhold til hastigheden, hvormed at 3D-modeller kan opnås, og det gør, at man kan opnå en meget hård cyklustid i forhold til plukning af emner med de her 3D-kameraer. En af de udfordringer, man møder, når man skal lave den her meget fleksible ordrepluksløsning, det er jo ikke kun, at man har en 3D-punktsky og en vished om, hvor man skal samle op. Det handler også om at kunne lave et gribeværktøj, der er i stand til at plukke de emner, man skal samle. Griberen i forhold til ordrepluk er i virkeligheden den største udfordring. Fordi man må jo gerne have en griber, der skal kunne håndtere alle typer af emner. Inden for ordrepluk vil man jo nok kun tænke på enten vakuumgriber eller friktionsgriber. Men der kan også være specialtilfælde, hvor ingen af de her rigtig fungerer. Et eksempel kunne være en roll-up-griber, der kan trække emlerne ud fra en palle og løfte den væk på den måde. Og det er selvfølgelig klart, at det kan være svært at finde en griber, der kan klare alle. Så man skal måske også tænke ud af, at man måske skal have 2-3 forskellige typer af griber, og dermed have en værktøjsveksler mellem robot og griber.